Hej sammen, velkommen til sådan en video. Det her er en videosæson, hvor det starter med i gang. Den her, og jeg går lidt hurtigt igennem. Så den her er en lille peach. Den her lille jordbær. Den her, som jeg har rødt over. Den er typ den der. Den har is. Den har kage. Den har brød. Det har brød. Det har brød. Den har bold. Og det var min egen over. Og denne her peach. Den er ret ærlig. Den er ikke så stor som forskel fra. Den er ikke så stor som forskel fra en peach erhverv. Og det var også. Det var bare lidt indplanning. Der var figgen. Det var væk med den. Så har vi det godt, hvis du like, abonner, kommenter, og så var det. Moin!